Wow, okay. Øj, hvad sker lige her? Øj, vi har prøv at se vores skier alle sammen. Vi skal spille os. Øj, der er en der spiller som vagt. Så må vi hellere passe på. Vi skal helst ikke vise vores ting. Og det er ham der. Ham der vagten skal vi passe på. Han er John Cena. Shit. Vi går bare. Det er roligt herovre. Og jeg mener med hold ikke. Og ja, det er ikke så godt for. Det skal vi Oj, der var lige John Cena der. Diamond. Wow. Der røg vi lige lidt langt væk. Eller lidt langt ned. Okay. Nå, nej. Hej alle sammen. I dag så vil jeg på hvad den hedder SS Kid PP. Og det er den ind på Super Awesome igen. Som I nok har set. Eller I kender den nok fra nu. Fordi at jeg har taget nogle på videoer her. Men i dag har vi simpelthen Jonas med. Og det er ham der rider på den der dumme. Og jeg er i YouTube. Nej, jeg troede i bukser. Nej. Nej, hvor er den? Nej, jeg kan ikke finde af. Nu står sådan der, tæt på den der. Nej. Oj, du er ikke på. Oj, det her så lavt lige. Wow. No. Nej. Ja. Mister du 100 liv? Hvad var så galt? Du mister. Nå, du kan ikke lige game der, hva'? Så bare, jeg er bare klar her. Nej, nu har du taget en backstik. Du er i game. Nej, det er bare fordi jeg slår dig hurtigere, end du kan nå at slå. Nej, jeg kan ikke slå dig, lol. Nej, jeg slår dig game. Nu er jeg game. Sådan her. Du har lidt liv. Ej, nu har du fuld liv igen. Ej, nu rider du på den dumme, den Cena. Ej, så, ved du hvad? Slash pet, right. Nu kan vi ikke slå hinanden, ikke? Nej. Kom nu, skynd dig, ko. Skynd dig. Hjælp. Au. Nej. Nej. No. Hjælp. Nej, nu er det mig selv. Jeg kan lige til at trykke på shift. Yes, var det vigtigt. Ja. Det var en god pickaxe det der, hva'? Jeg kan lige få nogle af dine ting tilbage. Eller alle dine ting tilbage. Spiller som med. Jeg spiller også med. Det må jeg godt lige spørge dig om noget. Ja, selvfølgelig. Har du mistet dit GG-app? Nej. Au. Jeg er lige glad. Køb. No. Wow, det gav lige lag det der. Fuck, det kom lige i screen. Lag screen. Nå, der kom lige et hurtigt. Det bliver lige afbrudt der. Men som sagt, ja, vi skal bare hygge lidt herinde fra og Men ja, nu vil vi bare lige spille op på hvad vi kan gøre herinde. Det var lige hvad man kan lave inde på en server. Det er svært. Men ja, nu vil jeg lige se. Jeg har lige en god PX. Så og rent faktisk så vil jeg gerne lige få noget. Nej, jeg kan ikke huske, hvordan er det nu, man enchanter, er det ikke noget? Hvorfor enchant? Jo, slash enchant, og så det du gerne vil enchante i, og så
hvor meget det skal enchantes i. Prøv lige at skrive i chatten, hvad man skal skrive, ikke? Det er bare et eksempel der. Protection. Det er bare et eksempel det her. Det er bare sådan. For eksempel, ikke? Det kan du skrive. Det er sådan du skal gøre. Jeg får bare sygt mange af dem der, men altså jeg kan ikke bruge det til en skid. Bare væk fra det der. Nå. Jeg tænker bare det var egentlig bare den her video. Nej, vent lige, jeg skal lige taste noget på dig. Nå, okay. Hvor er du henne? Jeg skal lige taste mit stik. Ja. Det er hurtigt. Jeg ved ikke lige hvor du er henne. Men, du er i Nord, du er i Slag, du er i V, eller hvad? Okay, er du klar? Ja, jeg ved ikke lige hvor du er henne. Nå, der er du. Ja, jeg er klar. Ja. Hvad har den der lige? Knockback 1000. Det vil du gøre. Jeg har en arrow. Ej. Du har en arrow. Jeg har et svær. Har det der enchant all eller sådan noget? Nej, jo. Prøv lige at dræbe mig igen, fordi det giver ingen... Nå. Nu ved jeg hvorfor den gør det. Fordi den skriver WASD. Det var fordi jeg trykker på tastet. Det er så sindssygt meget. Nå. Det var egentlig bare den her video. Hej sådan.